God torsdag. Jeg trænger rigtig meget til et bad. Så lad os komme i bad og blive barberet. Få en ren t-shirt på. En ren t-shirt og ren underbukser. Så du skal ikke sidde og i sådan en træt manisk tilstand, og så ligge og spille Farming Simulator. Jeg tænkte mig og forsøge at spille Farming Simulator 22 dage. Jeg har 400 webpoints åben. Så må lige se, om man kan gøre det, mens de er åben. Så der er alle de der fly. Og alle de der 400 webpoints åben her. De sidder i 5 sæt her. Og det bliver gang med det der flyprojekt. Alle de der webpoints, der er 70-80 i hver her. Jeg sidder i 5 sæt der, så er der også, det samme er der også her. Alle mine jægerfly. Men jeg kan ikke læse det, så jeg har flere måneder at læse. Der sidder også nogle her, de er skrevet ned. De der er skrevet ned, men hele de sidste to her er ikke skrevet ned. Den her række er ikke skrevet ned. Det er også alle mulige flyting. Og den anden række er heller ikke skrevet ned, de to. De der to rækker er ikke skrevet ned, så jeg kunne godt lukke det andet, de her tre her kunne godt lukke. Så gør det ikke lige nu, fordi jeg får det ikke åbnet igen, så får jeg det ikke lavet det. Så tænk på lige at komme i bad nu, komme i bad og blive barberet. Så jeg sidder og min lejlighed er fugtig og lummer og sådan. Så jeg kommer til at sidde helt klistret ind i sved og i en eller anden psykotisk tilstand og spiller Farming, pløjer marker og sådan. Så må lige sørge for de ting, der er vigtige også. Det er at komme i bad også. Så lad os finde et par rene underbukser frem. Jeg kan også tage rene shorts på. Tag rene shorts på også. De lugter lidt det her. Jeg kan også tage sådan en på. En ren t-shirt og rene underbuks. Sådan en der. Og mit tøj herop. Den her sko, så jeg falder, når jeg går. Så skal jeg bare se en ekstra mod, når jeg går ud her, så lige træder op her. Jeg har ikke lys på om dagen, jeg bliver aldrig færdig med mit cola. Jeg har to Ruslands videoer, der lige skal, når to Ukraine videoer. Så vi løber tør på cola i morgen. Der er kun de der to cola tilbage der. Så må jeg drikke vand. Det tager min vandflaske. Men lad os komme i bad, fordi så kan jeg klare mig igennem weekenden. Kom med i bad nu torsdag, så kan jeg klare mig til mandag måske. Så. Så jeg vil lige hoppe i bad.